Altså, Ej, hvor er det fedt et spil der. Hold kæft, mand. Det er mit lager værd i hvert fald. Det er jo Fall Guys. Fuck, jeg tror lige, der skete noget der, mand. Altså, jeg har bare tilføjet Brimstone. Han er ikke en del af mappet. Han er lige her. Han er lige her. Hvor så lille nu? Hvor lige se ham? Hvor fuck sidder jeg fast her? Hvor er han? Kan I ikke se ham? Der. Nej. Kan du ikke se ham? Han er lige her. Brimstone står lige der. What the fuck? Hvordan kan den mod, du hoster, ikke virke for dig? Hold down down the the jump jump button to jump further, simpelthen. Sindssygt. Warning. Weak bridge. Så er det nok en af gangen, der skal over. Hvor fuck så du det hen? På de gule skilte. Nå, det var det første, er det ikke det, man siger? Jo. Jamen, det skal jeg nok. Det er godt. Kan du kigge tilbage? At du nåede det der? At du nåede det der er sindssygt, mand. Det er bare bedre. Jamen altså, nu er det jer, der skal over alle hullerne, så det er fint. Ja, jamen, det går så meget fint, vi kan se dem jo. Det er jo ikke en surprise mere. Jeg var fundet der. Så, jeg er over. Okay, ej, hvor er det sindssygt. Ej, hvem fandt nu? Kom Emil, din tur. Hvordan fuck faldt du ikke ned? Jeg hoppede. Jeg bevares, men Jeg er her. Nej, du er ikke. Du mangler det lige nu. så det er jo kriminelt, hvor meget... Okay, der er en død mand, eller hvad? Eller så død er han måske ikke. Hvad fuck skal det betyde? Nej, jeg undersøger det. Oh. Han er ikke død! Han er ikke død! Han er ikke død! Han er ikke død! Jamen det er også derfor, altså I skal også passe på, at der er noget bag jer, men altså ellers skal I ikke tænke så meget. Bare løb, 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 bare løb. Fucking timing. Så vi skal finde 2 hænder fra 2, der er authorized. Okay. Og hvem er Kan vi ikke bare bruge vores egen, mand? Og der er bare ingen billeder, de ligner kraftet med alle som hinanden. Hvor mange er der? Der er 3, der er 6, der er 8. Og det er måske ham, der er authorized, skal vi lære. Der surrender vote begun. Surrender. Yeah. Español. Hvad får det for noget? Det er bare no. Okay, Jonathan. Okay, MP. Det er faktisk synd for dig. Du finder ham aldrig. 10 kroner, hvis du finder ham. Jeg har dig, Emil. Jeg skal nok spamme et. Nej, ikke 10 kroner. Jeg laver en ny deal. Hvis du finder ham, så drikker jeg din booster. What? Nej! Hold kæft, det er deal, mand. Tak for gratis booster. Nej, en mand. Cutting their vision. One enemy remaining. Hun er lige bag boksen. Hvad er der, Mikkel Bale? Jeg vil gerne med ham. Jeg tænkte på en bro. Du var bare... Ej, jeg froze. Last player standing. One enemy remaining. Han er over. One. Mit spil lukket! Han er nede til højre. Stille roligt. Ej, jeg synes, det er en god play. Last player standing. What? Damn. I don't know. Hvor du peakede i. Nice. Fun. Stille roligt. One enemy remaining. Der er ikke mange. Ja! Tag godt, din bums, tag godt! Ja, flash. Han er der. Nice! Så er det. Vi tager det. Mads, din idiot! Emil, din idiot! Undskyld mig, hvorfor fuck er jeg en idiot, din klamkælling? Hallo, nu skal jeg til at købe shield igen på grund af dig. Ej, vi skal lave parkour der. Ja, du har den. Parkour, Mads, let's go. Høj. Sæt dig. Du kan ikke bare sige pas på til kasten. Det er svært at dreje med.
Så er du ev? Ja, for din arm er... Hold op. Kom nu, virk motorcykel. Au, for satan! Motor... Motorcykel. Det var ikke mig. Nej, det er vist ikke. Jeg tror, vi skal herover. Nej, vent lige. Der er en sti her. Okay, hvor er du henne? Okay, det er nej! Faldt ned. Hænger det bare i luften? Wait, what? No, what the fuck? Jeg kan ikke samle det op. Men hvad? Nice. Sådan der, what the fuck? Ja. Ja, det var det der våben, jeg jeg har aldrig sagde. været så forvirret før. Nu går min væk. Hallo? Jamen, vi ses. Hvad er det heroppe, han er? Jeg skal lige hjælpe ham. Nej. Fuck, det ser Ser du, sjovt hvor mange ud. zombier der er hernede? Det ser så fucking sjovt ud. Ej, Han er shield, han er shield. Sådan. Han er low. Sæt dig. Never mind. Nej, hvad er shit, det der er her? mine. What the fuck? Jeg skal lige stå stille. Stå lige stille, bro. Sæt dig. Skal du lige se noget sejt? Det er ikke sejt, Kan du lide, hvad du ser? Venstre. Højre. Ja, det viser jeg godt. Altså nu kører vi bare i cirkler. Nej. Altså bare lige ud. Og så stopper du. Sådan, er du klar? Nå. En eller anden grund. Kaster masser af granater, nu har de bare ikke en fucking chance. Okay, jeg kommer. Bro! Hvorfor? Bare flyve Leo, jeg hopper ned. Nej, jeg skal nok lande. Okay. Nice, bag. Der er mange! Emil! Jeg kan ikke se noget. Okay, nu går de alle efter. Fuck! Holy shit! Fuck! Shit! Jeg er ikke blevet skudt! Hjælp! Baby! Bare pas på. Ja, jeg passer på. Hvor er du henne? Okay. Right. Right. Der er hun ikke sur. Ikke nu. Batter. Au! Nå, fuck dig, jeg hader dig i hele mit fucking hjerte. Hey, men hey. What the fuck? Hvad? Ja, se hvad sagde jeg? Der var mange ting. Nå. Okay. Det er en fucking lange finger. 48.000. Prøv at tænke at have den der oppe i numsen. What? Jeg har fundet dig. Hold kæft. Jeg fucking jeg lever, bro. Jeg lever. Løb. Jeg bliver voldtaget. What the fuck er det? Jeg er død. Hej.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ja, du tog Det er ingen af jer, der tager den. Tag den bare, mand. okay, der kommer et hul her, Emilie. Nu skal du lige stoppe. Og så til venstre. Ja. Og så skal du bare op ad trappen. Ja, jeg vidste det. Jeg fucking vidste det. Luft. Jeg tror, der er et monster i. Den tror du ret i. Umen! Vi ses, Chaps. Det var Vi ses, Chaps. what the fuck? Kvinden er her. Okay. Det tror jeg ikke. What the fuck er det? Så er det så blod. What the fuck, babyen græder? Ja, jeg spammer. Jeg trykker ikke. Jeg spammer. Det gør jeg også. Ligesom du flikker det bean, Topshell. Nej, ikke det Sikkert the bean. Det gør det vildt, forstår den. Forstår det godt. Hvad fuck? Den fucking idiot, mand. Sindssygt, og det der, det var Hvordan- bare surt. Altså, hvordan- det var murder. Det var homicide. Hvordan døde han? Og det er bare fordi han er sort. Det er bare fordi han er sort og neo. Det er homicide. Jeg skal bare gå ind med en ting, ikke? Så går jeg. Så kan den fede dyr foran mig. Oh my god. Så? Vi har stadig nok, vi har nok, det er fint, det er fint. Ring around the rosy. Jeg kan ikke følge med. Han er inde i smoken. One less. Just wait for the wall to go away. Bas ultini garantili olsun. Bas ultini. Lan bak. Abisinin gülü bassana. Lan duyuyorum seni diyorum. Kurban oldum, dur bak. Hamdullah. Nå ja, hold mig i live, mand. Der bliver spillet igennem en smoke, altså. Planted. Hvor er dårligt, Enemy remaining. Nice, højre. Last player standing. Nej. Nice. Teleport's ready. Jeg er også så bange for, at du gad at throw det der. Ja, det var jeg også. Hello team. I play Jet, okay? Bro, let's go play Jet. It's a very win, okay, bro? Let's go! No charges left. No peeking. 10 seconds left. Your duty is not over. Nej, han sidder på den der box. 99. Ja, tak. Vi må begge. One enemy Sidste er deres mor. Last player standing. Spike down A. Oh my face! Mohammed! Yes, sir. Man kan blive landet. Hvad mener du, nej, til vi får 4 skud? Altså, jeg lavede 5 warning shots, der jeg skal nyde. Okay.
Mads, hvad hedder hun? Hvad hedder det, min mor hedder? Hvad hedder din mor? Jeg ved sgu ikke, hvad din mor hedder. Ja, det tænker jeg også. Nej, fordi det er fucking underligt. Hedder din mor Ja. Så du lige Ja, det skal Ja. komme. Hun er virkelig flot. Se. Hvordan fuck ved du, hvordan hun ser ud? Nej, det var ikke her. Emil, hvor er du, mand? Nice, skat. There we go! Nian er fucking low. That's 3. One enemy. Mega to low. Også den sidste. Nice. Nå, fik jeg nice. Please don't hug me. Match Jeg point. følger slet ikke med. Jeg ved ikke, om det er en god rolle. Flasher. Auto assist. Okay, bare tag min kill med en. Placing sentry. My ultimate is Ja, jeg er i gang, mand. Skal du heller ikke dø, mand? Er det heaven? One enemy remaining. Han er 60. Fuck, jeg føler, at jeg lavede nogle sindssygt nice flashes, men jeg kan Gjorde du ikke rigtig ikke? bruge. Det var mig. Nej. Enemy spotted A. Gun here. One enemy remaining. Heaven, eller What's this? Jeg acer nu, Emil. Boom. Nice ace. One left. Nice. Jeg er 4K. What? Okay, det var skægt. Jamen, du kan da også bare lade være med at gøre, hvad jeg siger, for helvede. Nu. Ja, nice. Nej, jeg brugte mit ult, altså. Nice. Jeg brugte mit ult på en. Nej, Så gå ind på den anden account. jeg har ikke andre. Har du ikke den der, du spil på den, jeg kan ikke huske. Nej, jeg har seriøst spændt på til den 2. oktober, bruh. Ikke din Whiffmaster, den anden. Nej, hvad? Du ved, hvad jeg snakker om. Den der fucking Dark Sage, eller hvad det hedder. Nej, ikke den. Nå! Men det kan være. Fucking sidste Smurf. Ja, altså... Nej, I forstår ikke, hvad jeg snakker om. You was fucking up. I couldn't agree more. Hvad siger de? Eller med han, i går var han i børnehave med sin datter, så tog han et eller andet barn, og så, ja. Yo, you know that when you have Jews in your basement, but they fuck off so hard? You sound Danish. Oh shit. Vi gik. Hvem var det lige, der stod og pikkede med mig? Og så gik du bare væk! Det fik ham. Jeg fik ham land. Jeg var synd for ham. Jamen, jeg får ikke. Du kan ikke flash mig. MP, hvordan formåder du at komme i Iron? Hallo, skal vi... Hey. Lad mig lige vise jer et par clips. Sky, why you stay behind? Jet, why you didn't come with us on site? Bro, I don't understand. Reina was on site, stop! I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? No matter you killed, you didn't play with us. It's useless. Şimdi Kızlar güzeller Instagram'da 5 kız bir odadayız Sağ vodka beluga Vodka beluga Yarım değil hep tam Tesisat iyi tam Ah sarılar vah sarışınlar Benim kanda kızlar hep diki Yüzdüm orada yanmıştır tipi We can in the money and go and I can put it to me the brain
igen, man. Snuff them out. Fuck, hvad er det for en lyd? Refreshing. Holy shit! Okay, Emil, godt. Okay, what the fuck? Ej, jeg sværger det, baby, han er så god, jeg buster snart. Eller, okay. Jamen altså, kan de komme ind på site i stedet for at stå der og gemme sig som sådan nogle små børn? Nej. Nej, din oldemor. Hvorfor er de sendt så fucking højt? Nej, den er heller ikke. Det er bare din fucking DPI, der What the fuck? Nej, nu er det ligesom mig, der spiller Sint. Nej, jeg vil gerne spille, hvad hedder det, Reyna. Kan du bestemme dig? Nej, jeg vil gerne spille Sentinel. Nej, jeg vil gerne spille Reyna. Du vil gerne spille Reyna? Nej, jeg vil gerne spille Sentinel. Fuck, hvor er jeg dårlig. Fuck, hvor er jeg dårlig. Hvor er det sindssygt. Nej, der kommer en derfra. En her. Emil, han kommer på dig. Højre. Emil, højre. Fuck, jeg lå. Fuck. You will not kill my ally. One enemy remaining. And 4. My ult is ready. They are so dead. Nej, du er så fucking god, Emil. Hvad er det, Emil? Vi skal lige Kom nu. Good effort. Good effort. Hvem er det, der skider ind i deres mikrofon? Emilie. Hvad? Ej, Emilie. Jeg gør ikke engang noget. Jeg hørte godt, der kom sovs med i den der prut der. Hvad har du gjort? Hvad har du gjort, Emil? Ej, hvor er du ulækker. You're so disgusting. Så bare Bibles med musik, og så bare beskyldt for at lave fucking våde prutter. Så går det bare væk som en ting. Ja. Nej! Emil, de er fucking aimbot. Jeg siger dig, du har aimbot. Oh my god. I'm all out. Jeg er så homoseksuel, altså. I'm all out. Gør det ude. Up, down, up, down, up, down. Hvorfor laver du det der ansigt, hver gang jeg synger? Er det så dårligt? Ja. Okay, tak. I'm a booties. Booty up. Booty up, booty up. Lad mig pik. Okay. Ej. Enig. Er han noget? Han er... Hvor er han? Ja, han er derinde i det der hak. Han er lige kommet. Enemy A. Okay, Emil. 140 chamber, 140 chamber. 39 Hun ramte fedt. det først, det her. Det er fuldstændig til grin. Fuck til grin. Der er 2 lige der. Så flash. Ja. Okay. Nice. Damn. Knap så okay. One enemy remaining. Okay, hvad er det der for noget aimbot? Han er højt. One shot. Nej, what? Hvad? Emil, Men tag... Kommer. hvis vi taber den her, så fuldstændig... Højde der. Fuck, jeg Det er surt at få mig op. Ja, jeg Okay, han bliver fucking ved med at flash. Altså Emil, kom nu. Han var jo ligesom stunnet for helvede. Hvad venter du på? Jamen, du dummer end en oldemor, altså. Brimstone down. Okay. Okay. En til. One enemy Ikke remaining. det. Okay. Nice. Bare plant lortet, Emilie. Ace. 30 seconds left. Han kan ikke på ace. Jo, han kan sgu det så. Han har lige fået 4 kills. Han er på 3. Hvor er han? Ingen anelse. Oh, Heaven, tror jeg. Eller hvad? Eller var det mig selv, jeg hørte? Han har lagt dig siden. Hvad det var selv, jeg hørte.
Jo, han kom med. Tror jeg. Nice! Hold nu kæft, Mikkel, altså. Kæft, din lort. Fucking, lad mig få hele. En bagfra. Må jeg godt få kill? 5 round. Hey, jeg er over Emilie. Sådan. Så fucking William Pay, altså... Fuck, hvad er det for en lyd? Hvad skal jeg gøre? Det er helt op til mig. Det er op til mig. Du får et slag, hvis du... Okay, please. Okay, god dreng. Du vil ikke have slag, det er godt. Jeg prøver dig i ansigtet. Make sure to follow my cue. They'll lead us right to the end. Fuck. Jeg laver en lille klat på dig, ligesom min unge i Netto i dag. Det er fucking ulækkert. Der er ikke noget... Iu! De kommer her! Iu! Jeg er detent. Chamber står på en box op. Du top frag. Kom nu. Læg til venstre, du kan bare bruge det. Ja, den. Jeg prøver at lytte efter mig, der løber ikke, Emilie. De er fede dyr, mand. Nej! Nej, altså. Emilie sag. Tror du ikke, det er en tøs? Ja, det er sådan en lille fanboy. Ja, en lille fanboy swing. Oh my god, Emilie. Midt. Det er ligesom at se mig, det der, mand. Jeg ved ikke lige, hvad fuck det var. Go with. Hop off. Nej, hold kæft. Du venter, dra. Brug den 0. Den er efter dig! Please. Hvor er han? Der. Jeg kan smoke vent. Oh my god. What the fuck var det? One enemy remaining. Drop in a smoke. Hvorfor tror jeg mit våben? Molly, hvad fuck laver du? Molly, hun begynder at beatbox. Mollys beatboxing fans are going wild. Okay, ja, man. Mine med fans going crazy. Hvad får ham til at sige sådan noget? Det synes jeg siger bare shit. Nogensinde. Bro, han har selv flash, og så beder han mig om at bruge flash. Jeg kan ikke ramme dem. Jeg siger, I fucking se! Kom nu lidt! Ja, men hvis... Lad mig lige... Hold nu kæft, og lad os komme se! Uden du siger noget! What the fuck? Emil! Oh my god, bro, det så jeg godt. Nej, keep den der, så du har aimbot. Keep den, så du har aimbot. Hej. Tak. tak. Oh my goodness. Jamen, jeg hader fucking flashes som var... Altså... Kom længere. Jeg kan ikke fucking ramme. Oh! Hvad gjorde jeg lige? Sky, if your pets find them, tell me. Hallo, hvorfor mit spil på min anden? Hvor er jeg stærk, bro. Hvad er det for noget at gøre? Er det en kæreste? Hvad? Jeg gav mig fistbump. I skal lige se det her. Fuck, hvad er det for en lyd? Stik den over. Dropping smokes. Take hold.
Lad mig få ace! Wallhack, så sad han sådan lige og stykte efter wallhack, og derfor er det ikke rigtig var eller sådan aktiv så meget. Men derfor er han døde med vilje før. Fuck, hvor er det pinligt, det der. Stod sådan foran ham, så det er dig, der bliver skudt. Nice. Åh! Okay, det lød lidt forkert, det der. Men... Hvad er all random one side? Det er sjovt med spam. Er det sjovt med spam? Hvad? A, B, C, D, E, F, O 28 skal der stå. Ej, mit valg lukkede. Det gik ikke. Ej. Hvordan kunne dit valg lukkede, og du spiller stadigvæk? For jeg åbnede det hurtigt igen, fuck. Hvad laver du for os? Jo. Hvad? Mad. Okay, vent lige, jeg gør lige sådan, jeg er sådan D&D-mode, så jeg sådan ikke kan høre, hvad folk de skriver, fordi det er sgu lidt trials, når folk de sådan skriver til mig hele tiden. Fuck, det må være hårdt at være så famous, som du er, altså. Ja. Ej, nu glemte jeg at skrive til ham der. Hvem? Din cast? Nej, ham der, Job. Job, så hurra. Okay. Nå, du kan skifte navn til Burst, hvis du trykker G. Hæ? Du kan skifte navn til Burst, hvis du trykker G. Ej, fuck dig, hallo. Giv mig den. Ej, hallo. Jamen. Please gør det. Please. Du lægger for mig. I dag er det Emils fødselsdag. Men lige, jeg skal lige have den på, men... Hurra! Hurra! Han sikrer sig en gave, som han har ønsket sig, ja. Med dejlig chokolade og kager til. Og når han hjem fra skolegård. Nej, skolegård. Hurra. Nej, når han fra hjem går, fordi han er fucking arbejdsløs. Han hjem og holdefest. Og for dem, som ikke kommer og hjem som gæst med dejlig chokolade. Okay, og til. Hurra med de Shut your bitch ass up. Morten, hvad betyder sagbag? Emilie har lige sagt det for helvede. Hvad sagde du, Emilie? Shut your bitch ass up. What the fuck? Okay, undskyld. Undskyld, jeg spurgte. 145. Kom, Mikkel. Der er en der fucking planter her. Emilie! Hvad laver du? Okay, prøv lige. Altså, prøv lige at logge ind. Nice. That's nice, ikke så nice. Det er jo. De damer, jeg vil have, vil ikke have mig, men de damer, jeg ikke vil have, vil gerne have mig. Altså, jeg vil men selv hvis du fik de damer, så vil du ende med ikke at have dem på grund af noget pis. Jeg ved det bare. Ja, men det var fordi, de ikke har min humor til det. Jeg mener, det lyder for noget, der ikke findes. Jamen, det er ikke det nok. Det er det godt. Må jeg ikke være lidt delusional, eller? Hold kæft, du. Oh shit, Mikkel. Hold mig. One enemy remaining. Fuck! Kom nu, så godt. Fuck er det her. Kom nu, Emilie. Viser. Emilie! Du siger! Jeg er overmesteren! Jeg så Euro mid. Jeg hørte TP. Buried. My ult's ready. Taken out. He's så fucked, du er. Oh, damn. Kan du ikke købe... Nej, men det er du for broke til, nevermind. Hvad var det for et grin?
Der skal reload! Last player Det er kraftigt med løgn! Gun here. Hey, kan du se, hvordan jeg dør? Kan du se, hvordan jeg dør? Altså, rent til min højre, nu dør jeg ikke. Was ist dein Rank? Meiner Rank ist deine Mutter. One enemy remaining. Have one of these. One enemy remaining. Holy shit! Last player standing. 1 HP, 1 HP. 1 HP open. You got healed with me. Wait, we lose this, okay? Throwing net. Go fuck yourself. Go fuck yourself, everybody. Go fuck yourself. Stop the game. Please, please, just stop the game. Just stop the game. I don't fucking know. All the time you're doing the same fucking thing. We have the spike and you go Russian Stop like the a game. donkey. Just please. You are all fucking bad here. Just stop the game. Thank you. Go play Roblox. Go play something like this. You all fucking bad. Donkey. 2v2. Please. Why are you fucking rushing them? We have the spike planted. Go fuck yourself, Presta, bro. I'm fucking Yeah, telling yeah, you, you're sure, fucking sure, trash. yeah. Viole ta mère la pute, fils de pute. A gift. So close. Jeg har brug for hjælp. Spike down. Last player standing. Spike down A. Three killed. Watch them run. Teleport stopped. Spike planted. Bro, der er no way, han får os begge. Fuck, oh damn. My ultimate is ready. One enemy remaining. 4 dead. Easy, man. What's another death? Damn! Jeg må få hjælp. Vil du give op, når der står 6-7 Ej, okay. minutter? 2 sekunder. Ellers så kan vi rotate. One enemy remaining. Du fucking hacker! Der er nogen, der skyder herovre. I know exactly. Last player standing. What the fuck? Hvor har de plantet ham? Inden for en... Last player standing. Fuck, I'm sorry. Reload. Reloading. Watch your eyes! Last place. There. Ja, fuck her. Der er en her. Enemy defender spawn. One enemy remaining. So Standing. Du venter bare. I am the hunter! Hvad er det? Oh my god. Hvor fuck er de? Oley. Takımda zaten 4 tane Türk var. Amına Türkçe söylesene. Unuttum orospu çocuğu, unuttum. Amına kodumun piçi, unuttum orospu evladı. Geber. Valla o sniper'ı Reyna'nın götüne soksan daha iyi olur bence. Sus sikerim ağzını. Doğru konuş siktirme bir yere. Kes lan yarrağım. Yaramın başı. Doğru konuşayım sana. Mal, Kes lan. amcık oğlu. Amcık oğlu amına oğlu. Sikerim götünü ben. Yarrağım yiyemez. Ramı. Kes lan yarrağım. Dropping smoke. Gem sig bare. Her. Okay, der røg jeg så langt, Emilie. Jeg har det op. Jet, you're gay. I think your body count is maybe 40, 50 deep. Yes, do you like a big dick? Spike down B. Spike
planted. Jeg ved ikke, hvad der sker. One enemy remaining. Heller ikke mig. Hold da op, I'm sorry. Jeg gik ikke. Refreshing. Spike planted. One enemy. Long. Let's see what I have to use. Pictures of their children. Wow. What? Way too dark. Jeg var faktisk ikke så... Jeg var lidt træt, da jeg kom hjem fra arbejde, men jeg er ikke så træt nu. Men nok også fordi jeg drikker sodavand og spiser slik. Jeg er så klar. Sorry. Hold da. Hov. Hvis vi får bind, så dodger jeg. Jeg nægter. Kan du høre mig? Breathe. Then commit. Hvad? Hvad sker der for din mic? Hvad snakker du om? Hvad snakker du om? Unless you run up on the dick, I told her stay with it. I'm about to get up on that ass right now. Må jeg godt gøre det ved dig? Nej. Gekko, help. He has Marshall. If he kills you, you're bot. Okay. Jeg kan ikke ramme, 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 jeg kan ikke ramme. What the flippity? I don't think. Okay, jeg har aldrig set det der. Valid. What the flippity, skibbity? Spike down B. Der er no fucking way. Jeg synes bare ikke, vi skal snakke om det der. One enemy remaining. Jamen, jeg er fucking lækker, jeg kan ikke vente, lad mig nej. Lækker. Spike planted. Drop in a smoke. Jeg kan ud. Last player standing. Ah, det kunne du Never ikke. mind. Skyd gennem smoken. Smuk. Sådan, mand. Tag op. Op, Emilie! Jeg kunne ikke lige. I'm better. Let's go, bro. I'm not better. Åh. Last player Der er standing. no. 117! Nice! Mand, der slipper sin mikrofon lige nu. Proppet op i røven, mand, altså. Fuld supporter det. Watch this, guys. Trust. I got the spike. Your Nice tactics team, failed. GG's. Well done. Defenders win. Sidste runde. On board. Let's go. Barrier created. Enig. Hvad var det for en lyd? Faktisk vild med ham her. Hvordan har hun stået det forkert? Det er en karakter for... Jeg gider ikke sige noget. For du kommer faktisk til at sige bruh. Det er sådan en karakter for sådan en anime, jeg har set. Nej, det er for Batman. Det er en karakter for Batman, som er... Fortæl videre. Ja, men altså, hvad kan han ellers? Han har sådan fucking mange våben, og holy shit, i et af mit yndlingsspil, der slås man faktisk mod ham. Og jeg fucking tabt så mange gange mod ham, fordi han er så syg i hovedet. Roter, maybe. Vi kan også fake rotere. Den til at de ikke kom. That's right, you tell him. Okay, de er ikke Fucking platspillere, sit jer altså. Okay, du har lige drink, så det gik ikke. He says they're De kan bare get good, altså. Watch this. Okay, okay. Ej, det var så også det. Prøv lige at Okay, bruge watch dit this. One enemy remaining. Okay. What? Jeg siger bare Vidste I noget godt, man kan hoppe igennem den der, det der skilt der med hovedet sådan. What? Hvor kom her? What the hell? Hvor kom? Okay. Okay, wow. Okay, jeg står. Det skal jeg skal i 9. Jeg skal i 8. Hvad spiller I på Chromebook? Okay, okay. Nej, jeg spiller på PC. Okay, GG. What the fuck var det? Somebody have a sheriff skin. Hey, if we can do it once, we can do it again. No.
One enemy remaining. Okay. My ult. Knife ham for helvede, knife ham. Måne. Going up. Scanner et hoved. Din fucking clown. Kom op. Så kom op. Nej, du er dum. Every choice. Hello. Can I please get the... Du vil tænke fucking bi. Can I please get the... Ja, det er ikke engang løgn. One enemy remaining. Skill issue, I'm afraid. Spike down A. Kan I se noget smukt nu? Now we wait. Jeg har kun spillet op i Custom. custom, så det skal nok blive spændende det her først. Jeg ser det bare. Jeg døde. Det er derfor, du bare stod og blod på mig, eller hvad? Du ville gerne have den. På ham der Cypher. They can cast. Holy whiff! Oh my god. Every choice matters. Jeg skal nok komme i gang nu, Trust. Jeg one-tapper med den. Jeg vil nu taste-teste af den her booster her. 2 minutes later. Jeg ved ikke, om så spillet. Du har ikke unaddet mig nu. Det er en ny rekord, guys. Det er Du har en ny faktisk rekord. Men hvor gammel er han, hun, dem, de? Fucking 20. Ja. Ikke lad dig til at blive 20 whiff. Jeg skal bare vente 2 år mere, så... Ej, okay. Ej, okay. Hey, yo. Det er crazy sagt. Det var et joke. Ja. Horny right now. What the fuck? No way. Og så var du sådan... Nej, så var jeg sådan... Hvis nu du siger sådan, så kan du købe mig faceguard på en dag. Og så sagde du... Og så sagde du... Like, what the fuck? I'm not mad. I'm not mad before the kids. I know when you with me on the street, I'm gonna fuck your ass. What? You know that. Play Cypher, bro. Help. Bro, wanna play Cypher? Yes. Okay, go. No, Cypher. Altså, hvad Yes, det så yes. kommer jeg på step. Last player standing. Like I never left. Oui. Last player standing. Sad. Stand aside. Rainer, hun fucking laver squats, når hun skyder mig. Det er crazy. Du er spændt så. Hold nu kæft, mand. Jeg går i panik, når du snakker. Spike planted. Nå ja, men du står også bare lige What the fuck? Ja, der er baby vild. Bro, I busted a bit in my Switching pants. sides. What? Yo. What the fuck? Overtime. Okay, let's crush them now, okay? Det var ikke særlig sejt. Wasted enough time here. So we ended, okay? Let's go. Let's show them who the fuck we are, man. That's what we're talking about, mate. Top 5 scariest things I've heard mid-game. Shut up. Bro, just shut the fuck up, mate. Thank you're far too kind. Suck my dick, bro. Whoa. We can arrange that, man. We can arrange that. Whoa. I'm still minor, bro. What? Hey. What? Baby. Vi skal bare spille.
Så er det bare mega billig rate. Hvad fuck sagde du lige, bro? Jeg fattede hatte, hvad du sagde. Du ved det. Hvad laver du, Whiff? Så du boller væggen? Okay, bare nå, det er sgu da fordi... jeg har spiken. Kan du heal mig? Hvad? Jeg har ikke heals. Du thrower. Du har glemt. Okay. Tak for den. Nej! Hvor? Så hopper du også ud over. Jeg glemte. Last player standing. Okay. Det var også bare alt, der kunne galt, der gik galt der. Hvad var det her for en runde? Vi thrower. Hvorfor? Hvad? Rotate. Sage. Fucking sæt dig. Jeg skal lige prøve noget. Stå der og ikke gøre andet. Our spike is down. Det var ikke det, du skulle se. Nej! Fucking lorte timing. Se, okay, kig kommer nu. Got the spike. Nej, jeg nåede det ikke! Oh my. Thorns activated. Du så ingenting. Ja, hun er nok inde i... Okay. Badeværelse, eller hvad fuck det sidder. Right. The sky, right. Look, right! Oh my days! Yes, thank you. Nice. Jeg ser, hvor han er, og så... Jamen altså, folk... Jeg har spillet sådan i 2020, holdt en pause, startede igen sidste år. Fuck! Der lå ikke! Kraftedeme med løgn! Jeg ved ikke, hvordan man spiller Euro. Jeg har aldrig rørt Chamber før. Aldrig i mit liv. Jeg håber da også for dig, at du aldrig har rørt ham, altså. Type shit. Hold nu kæft! Nice, Sage, nice. Men hvornår startede du med at spille Valorant? Mig? Ja. Det er ikke sådan, at det kommer ud. Ham din nabo. Bro, jeg kan høre, der er 1 milliard børn inde i min fucking stue, vent lige. Hey, yo, what? Nå, jeg skulle lige ud og kigge på nogle små børn lave eller andet. Hvorfor skyder du ikke? Fordi så ved de, Den hvor er jeg god. er. Trigger det. Er du fuld, eller hvad? Hvad var det der, MP3? Hvad var det? Holy shit. Thank you. Ha, altså. Nice. Det er fint. Prøv at se, hvad chat skriver. Han skriver GG, I'm done, ikke? Som om han rigtig havde gjort noget. Og den er 6-13, mand. Enemy remaining. Spike down, attacker spawn. Nej, help! Vi kommer. What the hell is this? Jesus Christ, are you here? En! Jeg skadede Jet en! What? Hvordan? Oh! Farm, please. Jeg skal reload. Jeg ved ikke længere. You know, Jeg håber jeg ikke, de siger noget vigtigt. Neon Nej. is Japanese. Is retarded. Como ça va? Holy voice crack. I'm from Guadalajara. Fucking retard, are you blind? Fuck, han er whiffet foran ham der. Lad mig lige få et kill. Reloading. Du er henne. Okay. Oh. Nej. Hun er. Last player standing. Your duty is not over. Åh, tak. What the fuck, mit skin glitcher, what the fuck? Hun bliver bare ind. Jeg skal ikke gå derover.
Let's check. Fine. Der er i hvert fald nogen, der er low. Spike down. Get him, get him, get him. Hun er low! Hun er low! Nice! Ja, tak. Den der reaktionsside, der giver mig virkelig stress i mit hjerne, altså. Ja. Hvorfor bliver vi med? Last round before the switch. Giv mig lige en kill, please. Ja, okay, så kommer jeg og tager den ovenpå. Jeg håber, du dør. Det gør jeg ikke. Just. Hvordan er Vejse? Hvorhen? Løb. Vi vandt! Det er vigtigst. Jeg tror måske, du skulle have taget Reyna. Emilie, hun er bare glad for, at vi vandt. Sådan, yay! No peeking. GG. Der er no fucking way. No peeking. Altså, hvad skal jeg gøre? De står alle sammen og skyder på mig. Jeg prøvede at løbe væk, og jeg kan ikke løbe, fordi jeg skulle til. Altså, hvad skal jeg gøre? Jeg er helt fortabt, og det er 1 ved 5, og min hjerte banker. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre! What's the still inside?